Velkommen til Skolefuturisterne, en podcast, hvor vi ser på fremtidens skole, og hvordan elementer fra fortid, nutid og fremtid kan bruges som puslespilsbrikker til at vise, hvordan vi sammen kan skabe en bedre skole for alle parter. Velkommen til i dag. Der er det mig, Bente Brandstrup, som er dagens vært, og jeg har inviteret Tanja med ind, og du får lov til at præsentere dig selv lige om lidt. Jeg er jo optaget af, at vi får skabt nogle gode skoler i fremtiden, og når jeg siger gode skoler, så er det mig egentlig lidt ligegyldigt, hvad det er for en skoleform. Jeg synes, det er ret særligt i Danmark. Vi både har friskoler og privatskoler og folkeskoler, og jeg vil gerne have, at man trives ligegyldigt, hvilken skoleform man er i. Og derfor så er jeg sat mig for at undersøge noget af det, der virker. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt mit navn, men jeg hedder Bente Brandstrup, og jeg har en virksomhed, der hedder Skolecoach, hvor jeg blandt andet uddanner coaches med speciale i unge, men også tilbyder coachingforløb for både nyuddannede lærere, som jo er super vigtige for fremtidens skole, men også til lærere, som måske er blevet en lille smule trætte i lærergerningen. Så Tanja, vil du ikke fortælle lidt mere om, hvem du er? Jo, tusind tak, fordi jeg måtte være med her i dag. Jeg har glædet mig rigtig meget. Jeg hedder Tanja Guldager, og jeg har været lærer i 16 år. Lige nu er jeg på Marie Kruse skole, og der har jeg været i 4 år, og så har jeg været i 12 år inde på Zahles Seminarieskole inde ved Nørreport. Men det, jeg er optaget af, og det, jeg brænder for, det er simpelthen at optimere forberedelsesfasen. For jeg synes, hvis vi kan være mere nærværende og mere omsorgsfuld ude, når eleverne bliver undervist, så er det der trivslen er. Så for mig går det ligesom ud på, at alle elever skal være glade for at gå i skole, og det er min opgave at danne de her rammer og lægge de her mål for eleverne, så vi sammen får en bedre skoledag. Og derfor så har jeg rigtig meget fokus på forberedelsestiden, fordi jeg synes, jeg har knækket koden og opdaget nogle nye teknikker og nogle nye metoder til, hvordan jeg kan gribe det an og faktisk optimere min undervisning, og så på en måde også minimere min egen forberedelsestid. Så det glæder mig til at fortælle lidt mere om. Og det synes jeg jo er super spændende, og jeg tror ikke, jeg fik sagt det, men jeg er jo også lærer. Jeg har dog forladt skoleverdenen som lærer for en del år siden, men jeg kan da godt huske det der med forberedelse og hvor meget det fyldte. Og jeg har forladt folkeskolen for over 10 år siden, hvor der jo skete et stort skift i forhold til forberedelsestid. Og jeg kan godt høre, at man bliver mere og mere presset, og det her med manglende tid til forberedelse er noget, der bliver talt mere og mere om. Og også dem, jeg har i coachingforløb, de taler meget om det her med at være stresset af forberedelse, og stress er jo typisk noget, der opstår af følelsen af, at der er noget, man ikke når, der hvor man er utilstrækkelig. Og derfor synes jeg jo, at det er mega interessant, at du har skabt en metode til, hvordan man kan klare den her, eller møde velforberedt op til timer, uden at være frustreret over, at man skal bruge hele sin fritid på forberedelse. For det skal man selvfølgelig ikke. Altså man skal ikke slide sig selv op med en hel masse ekstra arbejde, som man ikke får noget for. Vi skal jo være hele mennesker, og vi skal trives i livet, ikke kun i lærerlivet. Så Tanja, vil du ikke fortælle lidt mere? Jo, jamen jeg har jo siddet i hvert fald i 10-12 år og forberedt mig nogle gange 4 timer hver eneste dag efter skole, og det vil jeg simpelthen prøve at lave om på. Så jeg gjorde egentlig det, at jeg satte mig ned og fik struktureret min undervisning, og så fandt jeg ud af, at hvis jeg lavede 5 trin for min undervisning, hvis jeg fik fokuseret på, hvordan møder jeg ind, når jeg møder eleverne, og hvordan afslutter jeg, og så fik jeg også puttet en masse bevægelse ind i undervisningen i midten, og så lavet sådan 2 fordybelsesområder. Hvordan får jeg planlagt dem allerbedst? Så de her 5 trin, de går egentlig bare igen og igen, og dem vil jeg gerne komme ind på senere. Men først vil jeg lige fortælle, hvordan jeg overordnet egentlig gør. Fordi for mig handler det om at møde eleverne der, hvor de er. De er super dygtige i dag, eleverne, og de kommer med så meget i bagagen.
Og Mm. derfor så er det faktisk det allersværeste at være lærer i dag, fordi vi skal differentiere i klassen, og vi skal kunne ramme alle eleverne. Så det jeg gør, når jeg forbereder mig, det er, at jeg laver den her struktur, og så sidder jeg egentlig og tænker sådan i 3 forskellige slags opgavetyper, så jeg kan gribe alle eleverne der, hvor de er. For min opgave, det er at sørge for, at alle eleverne er glade. Og det er elever, hvis de bliver udfordret. Det skal ikke være for svært, det skal ikke være for nemt. De skal alle sammen udfordres lige der, hvor de er. Så jeg bruger rigtig meget tid på mit skelet, og det er jo det, hele forberedelsen går ud på. Jeg laver simpelthen den her detaljerede årsplan, hvor jeg sætter mig ned, og i gamle dage, der kunne jeg have 15 emner. Nu er jeg helt nede på 6 emner til et helt skoleår, og så griber jeg den an på alle mulige spændende måder, så jeg laver lange forløb, og så laver jeg dem altid hen over ferien. Før i tiden, der sluttede forløb altid fra sommer til efterårsferien, og så fra efterårsferien til jul, fra jul til påske, og så igen fra påske til sommer. Men nu kører mine forløb hen over ferien, så eleverne præcis ved, hvad de skal. Når de slutter lige inden ferie, så skal vi præcis det samme i næste uge. Jeg har altså fokus på de her detaljer, og jeg går helt ned i undervisningen og laver den her struktur. Men jeg laver aldrig det samme. Jeg putter altid noget nyt ind i de her temaer. Og det gør jo, at eleverne føler, at det er spændende, men alle ved også, hvad de skal. For en af mine største mantra ved at undervise, det er, at der er fast struktur, ro og genkendelighed. Og det har alle jo gavn af. Altså det der med at vide, hvad man skal møde ind til, jamen det er jo egentlig i virkeligheden så simpelt, ikke? Fordi vi voksne kan jo også godt lide at vide, hvad dagen den bringer. Ja, og jeg synes jo også, det her læringen er. Så hver dag på tavlen, så har jeg de her 5 trin, og dem kunne jeg egentlig godt lade stå. Det første, det er icebreakeren, hvor jeg altid laver det sjoveste, jeg kan. Det er typisk en aktivitet, hvor eleverne er lidt aktive, hvor vi kommer i gang med det fokusområde, jeg har. Og når vi så har arbejdet 20 minutter med det her, så begynder jeg at råbe børnene op, og ligesom mærker efter, hvor de er henne, og så starter vi på den her fordybelsesperiode, hvor vi ligesom 30 minutter sidder og arbejder med det, dagens tema er. Så kan de ikke sidde stille mere, og så skal de jo ud og bevæge sig. Men fordi jeg også er uddannet bevægelsesvejleder, så det her jeg jo igen bruger min værktøjskasse, og så er vi enten inde i klassen, ude på gangen. Det er små 10 minutter. Det var det, der i gamle dage hed en lufter. Men fordi jeg ligesom også har forberedt, hvilken aktivitet jeg vil bruge her, så får jeg fanget eleverne, og de synes, det er sjovt, og det optimerer deltagelsesmulighederne. Alle får succes, vi griner, vi er glade, og vi tør også fejle sammen i den her lille pause, som før var, at man lod ofte eleverne være alene. Måske kom man lige med ud de 10 minutter, men nu gør vi det simpelthen sammen. Og så er de klar til 20 minutter igen, hvor vi så har en ny fordybelsesperiode. Det kan typisk være nogle fremlæggelser, noget produkt, vi skal have styr på. Og så bruger jeg rigtig meget tid på at afslutte dagen på de her 10 minutter. Så de der 5 trin skriver jeg altid på tavlen i den ene side, og så i den anden side har jeg de her 3 mål for dagen. Og så er jeg simpelthen overhak af, så eleverne kan følge med. Og når jeg så skal forberede sådan en hel dag, så er jeg helt nede på 30 minutter nu, fordi jeg sidder, så har jeg typisk de her 3-4 moduler, og så bygger jeg det op i de her 5 trin. Så når jeg så skal over i idræt, så har jeg også 5 trin derover. Så vi starter med en eller anden opvarmningsleg, så har vi et emne for dagen, et boldspil eller noget redskabsgymnastik. Og så har jeg den her lille sjove pause med nogle forskellige konkurrencer, inden vi måske har noget opvisning eller noget spil. Og så slutter vi dagen af med at rydde op. Og når jeg så går op i madkundskab, så gør jeg præcis det samme igen. Så bygger jeg dagen op i de her 5 trin. Så det jeg gør, når jeg kommer hjem fra skole og er helt træt og fyldt op, så undrer jeg mig over, hvad der gik godt og hvad der gik mindre godt. Og så får jeg justeret ud for de her 5 trin, hvor jeg i gamle dage godt kunne sidde og bruge 2 timer på at lære solsystemet udenad og få styr på alle planeterne, hvis jeg skulle ned i naturteknologilokalet. Ja. Jeg synes, det er enormt spændende og inspirerende, og altså nu laver jeg lige sådan et lille sideskift, fordi jeg er jo optaget af trivsel. Ja. Og jeg tænker det her med, at der også er en aktivitet i pausen. Det må altså have en sidegevinst i forhold til elevernes relationer. Ja, og det har det jo også, og det er jo det, bevægelsen kan. Altså, bevægelse kan jo for det første alle får lyst til at deltage, for det er jo utrolig simpelt, det vi gør. Vi kan for eksempel shoot the rabbit, hvor vi tager 2 fingre her og en pistol, og så gælder det om at gå rundt, mens man så på 3 skifter. Så det kan være små brain breaks, men vi gør dem sammen, og vi griner. Og der er ikke nogen, der får lov til at sidde på sin plads, fordi alle kan gå rundt og være med. Og det var lige netop det, jeg tænkte, ikke? Fordi jeg har jo i mange år også coachet unge,
Og det her med ikke at vide, hvad man skal gøre af sig selv i pauserne, eller føle sig til overs, det kan jo virkelig gøre, at man føler sig ude fra fællesskabet. Ja, Øhm, så det synes jeg, og jeg tænker det her med, når man føler, man er en del af fællesskabet, det må jo gøre noget godt også for elevernes læring. og det er jo det, jeg prøver at sige, fordi når jeg så inde på lærerværelset fortæller om det her kaos, som mange af dem kalder det, hvad er det, du Ja, laver derude på ja, gangen eller inde i ja. klassen, så fortæller jeg, at den periode, der kommer lige efter, vi har lavet bevægelserne, undskyld, der er de simpelthen så motiveret, og de er så engagerede, fordi de har jo fået udløst det der protein PDNF, som ligesom gør, at vi er klar til mere læring. De har fået slettet arbejdshukommelsen, og de er klar til at optage ny læring. Og det er jo her, læringen finder sted de sidste 20 minutter og de sidste 10 minutter, hvor vi repeterer det, vi lige har lært. Det, vi har siddet og arbejdet med, det skal jo have en parkeringsplads, inden de skal videre til næste fag. Mm. Så det der med, at for mig gælder det om, at vi alle sammen går glad ind til undervisningen, men så går vi faktisk gladere ud, og vi Ja. har mere energi og mere overskud. Ja. Og det smitter virkelig at være lærer og opleve, at eleverne er glade. Altså, den her glæde, den skal man ikke tage fra nogen. Og især nu med mistrivsel, der går det jo også ud på, at vi tør noget mere vise, altså fejlkulturen, Ja. og vi viser eleverne, at det er rart at være sammen om noget, fællesskabet og nærværet. Jeg kunne forestille mig, at der var nogen, som måske er lidt bekymrede for den her aktivitet halvvejs med at skulle have dem til at falde til ro igen. Ja. Ja. Og det er jo så her, hvor jeg virkelig bruger fast struktur, ro og genkendelighed. Fordi når jeg introducerer dagens program, når de kommer ind til mig, og de skal altid bare gå i gang med det, der står under etteren. Det kan være at læse, det kan være nogle andre ting. Og så når jeg så skal i gang med at introducere dagens program, så fortæller jeg, at jeg simpelthen vil have ro. Så jeg laver jo den her simple 3, 2, 1 nu. Og når jeg har sagt den lille tone med min egen tonefald, jeg hæver ikke stemme eller noget, så er de helt stille. Og nogle gange gør jeg det uden lyd. Fordi der skal man bare kigge op på mig. Og det er også der, bevægelsen er slut. Og så ved de, at de skal finde deres pladser, og vi skal videre. Og det har vi øvet. Så har vi taget tid på. Nu øver vi lige, og nu om lidt skal vi lave en aktivitet, men vi skal kunne komme tilbage. Ja. Fordi det handler egentlig om, når man skal skabe ro, så handler det om at få roen, mens roen er der. Så man lærer dem igen nogle teknikker og metoder. Hvis de først er kommet stukket af og larmer og skriger og helt med gardinerne, så er det rigtig svært som lærer at få dem tilbage. Men når de er modtagelige for læring, hvis man arbejder med de her faststrukturer, ro og genkendelighed, fortæl dem, hvordan du gerne vil have det. Så jeg tænker, at det vigtige i det her, det er jo, at det ikke er noget, man gør indimellem. Ja, det hver er eneste dag. Jeg har endda et ugeskema, så jeg viser dem, hvor mine dansktimer er. Lige nu skal vi i 7. her efter sommerferien. Jeg har haft dem siden 3. Og der viser jeg simpelthen, om mandagen arbejder vi på den her måde med de her bøger, om tirsdagen laver vi noget andet med de her opgaver, og om onsdagen, og om torsdagen og om fredagen. Så de ved præcis, hvad der sker hver uge, men det er aldrig det samme, fordi når vi så har grammatik, så ved de jo, hvordan vi arbejder, men de ved jo aldrig, hvilket opgave vi arbejder med. Og derfor så bruger jeg virkelig tid på den her struktur, og de her værdier er rigtig vigtige for mig. Og det er vigtigt for mig at træde ind i et lokale, hvor eleverne ved, hvem jeg er, og kender den måde, jeg arbejder på. Og det er jo min opgave at lære dem det fra starten. Ja, ja. Så det handler rigtig meget om at tage ejerskab. Ja, og det er derfor forberedelsen er så vigtigt. Fordi det handler egentlig om, at jeg møder velforberedt op. De kan sagtens mærke, hvis jeg ikke lige er der en dag. Og det er også okay at have en dag på kontoret, hvor man lige er lidt tilbage. Men det kan eleverne mærke. Så hvis jeg har min overordnede årsplan, hvis jeg har min struktur, hvis jeg har fundet de 5 trin, så kan jeg sammen hjælpe dem i mål med dagens læring. Og det er jo her, hvor læringen finder sted. Det er, hvis der er mål. Jeg har sådan en lille idé om, at vi bare skal gå fra timen og have lært én ting hver eneste dag i et fag. Ja. Så du har de her 5 trin, der går igen i alle undervisnings. Ja. Jeg tænker, der må være, altså det har jo også krævet noget at nå dertil. For eksempel med at lave de her aktive pauser, og det tager også noget tid at få det bygget op. Ja. Altså, jeg var selv tidligere idrætslærer, og når man har været det en del år, så har man altid noget, man kan gribe til. Som ny har man jo ikke det her at gribe til.
Så det må have krævet noget at få alt det her opbygget, tænker jeg. Ja, og det er også derfor, når jeg hjælper nyuddannede lærere, jeg har lige haft et forløb med en meritstuderende, som jo var helt ny i det her, og for hende, hun startede med at forberede sig 6 timer på 45 minutter. Hun var 6 klokketimer om at forberede 45 minutters undervisning. Og det dur jo ikke, fordi man har jo cirka 25 lektioner om ugen, når man er fuldtidslærer. Så vi fik simpelthen optimeret hendes forberedelsestid, og der måtte hun tilbage til sin egen folkeskoletid, tilbage til hendes liv, hvad hun kunne trække på af de her vigtige ting. Fordi vi kan alle sammen finde på et eller andet til 10 minutter, hvis vi lige har fået skrevet det ned på papir. Hvis vi siger, at vi skal bruge 5 forskellige aktiviteter til en uge, og så er der jo mange andre klasser, hvor man kan gentage de her små aktiviteter. Og så ligesom dig, du sagde også det der med, at du har optaget det, der virker. Hvis det ikke virker, så ud med den og find en ny aktivitet. Det her med at gøre pausen aktiv og få bevægelsen ind over, det har en kæmpe forskel, især for trivsel lige nu, hvor mange pauser jo ofte også går med, hvis der er noget skærm tilgængeligt, og man kan sidde selv, måske eventuelt med nogle store høretelefoner. Men for integreret spændende sociale pauser, vi kan jo både løfte kognitivt, socialt og psykisk og sensimotorisk i de her pauser, hvis vi vil. Og så tænker jeg også, at det behøver jo ikke at være noget nyt. Altså, der er jo også noget rart og noget genkendeligt i at skulle lave sådan en pauseaktivitet, som man kender. Ja. Ja. Så man kommer langt, som du siger, hvis man har 5 pauseaktiviteter. Ja. Ja. Og så er det det her med virkelig at få forberedt sig og få ro på og få overskud ind i kroppen, så man ved, når man træder ind i lokalet, jeg har styr på det. De kan gøre, hvad de vil, de kan sige, hvad de vil, men jeg viser dem vejen, og vi skal i mål med de her 3 mål, inden timen er slut, og jeg skal nok hjælpe jer. Og jeg står altid ved siden af eleverne. I gamle dage, der kunne jeg godt komme til at stå foran eleverne, og virkelig bare med mine egne kopiark, mine egne undervisningsmaterialer, og virkelig bare køre derud af. Men nu i dag har jeg fundet ud af at forberede mig på en anden måde, så jeg har skelettet klar, jeg har de overordnede mål klar, men det er eleverne, der byder ind med læringen i det mål, så vi ser, hvor vi ender henne. Jeg åbner ligesom op for deres univers og underviser på den måde. Så du har ikke svaret på alt, tænker jeg? Nej. Og hvis jeg ikke har svaret, så siger jeg også det til eleverne. Ej, hvor er det spændende. Lad os finde ud af det til i morgen. Og har du lyst til at undersøge det, så kan du lige fortælle det, når vi møder ind. Eller, ej, hvor spændende. Kan du spørge nogen, der ved noget om det? Hvor i gamle dage, der kunne jeg godt... Hvad var det nu, den planet, den kunne, og hvor mange måneder havde den? Altså, det der med, man skal også... Vi er jo bare mennesker. Og det er lidt interessant, det du siger, fordi det er faktisk noget af det, jeg også bruger meget, når jeg coacher, og når jeg uddanner coaches. Fordi det er jo primært lærere og pædagoger, der kommer på uddannelse hos mig, og vant til at skulle kende svaret, ikke? Og hvor jeg siger, at i coaching kender vi ingen svar. Så det handler om at stille gode spørgsmål. Og det skal man måske også bruge lidt mere i undervisningen, at det her med at få stillet nogle gode spørgsmål, og lægge noget mere ud til eleverne. For de er jo, altså jeg kan nogle gange godt blive lidt overrasket over, når jeg møder unge, hvor kloge de egentlig er. Ja. Altså, de kan meget mere, end man lige umiddelbart tror, og også, eller end hvad jeg sådan lige, i hvert fald, nu skal jeg jo kun tale for mig selv, ikke? Men jeg kan bare nogle gange blive overrasket over, hvor reflekterende de også er. Ja. Og egentlig gode at tale med, hvis man lytter. Ja. Og det tror jeg også, at de er bare så dygtige i dag, fordi altså, det her med at være både praktikvejleder og bevægelsesvejleder, den uddannelse har jo også hjulpet mig til at kunne spørge rigtigt. Jeg bruger rigtig mange HV-ord, når jeg underviser. Og jeg har også altid, jeg kan godt finde på at sige, alle dem, der ved det, rækker lige hånden op. Og så i stedet for at kun høre én, så siger jeg, når jeg tager hånden ned, så siger I bare lige alle sammen svaret højt. Så siger de nogle gange, nej, det kan vi da ikke, og så taler vi i munden på hinanden. Men når så de får sagt deres svar, hvis der også naboen siger det, eller deres sidekammerat, så bliver de jo helt vildt glade. Ja. Så man også ligesom få aktiveret den der klassekultur fra hvor vi var tidligere, hvor vi var meget sådan klassisk og traditionel. Så har jeg sådan tit et sprudlende klasserum, hvor der bare er en skov af hænder. Og nogle gange får de alle sammen lov til at sige noget. Så jeg tror virkelig, at de her 3 pointer for mig, det er at møde velforberedt op, men gøre det på den rigtige måde. Og nu er jeg jo så kommet helt ned på at kunne optimere den her forberedelsestid, så jeg også har fået overskud til andre ting i mit eget liv.
altså træne og veninder, og det giver jo også noget for mig, hvor jeg før i tiden kunne lukke mig inde i 4 timer på et kontor og være helt fuldstændig top-tunet til undervisningen. Ja, noget af det, du talte om også, da vi talte sammen, inden vi skulle optage det her, det var netop også det her med at have mere overskud til andre ting, også i hverdagen, ikke? Jo. Ja. Og det er jo derfor, jeg bare brænder for at hjælpe andre nu, fordi det er jo faktisk det, der er hele min mission, det er at vejlede, og egentlig også fungere som vejleder ude i skolerne og ude i klassen, og så eleverne kan mærke, at jeg hele tiden er der. Ja, fordi som lærer har man jo, altså alle arbejder 37 timer om ugen, men det gør man jo faktisk ikke som lærer. Og når jeg siger det, så er det jo fordi, at jeg taler nogle gange om det her med, hvad er det for et sprog, vi bruger. Har vi 7 ugers sommerferie, eller har vi kun 3? Fordi vi også har noget overarbejde, der skal afspaceres. Og når jeg siger det, og at vi ikke har 37 timer, eller jeg, der er lærer, så er det jo, fordi man typisk har en uge, måske med 40-42 timer, fordi man jo skal optjene til de her ferieuger, som jo så er friuger, eller hvad vi nu skal kalde dem, ikke? Så man kan jo hurtigt få en travl uge, hvis man for eksempel har en årsplan, der gør, at man har 42 timer på en uge, og man dertil ligger 2 timer ekstra af sin fritid til forberedelse, så får man så får man nok at se til. Ja, og det er jo derfor her i sommerferien har vi jo egentlig kun 4 ugers ferie, og så er de 2 ugerne, nu det er 6 uger i år. Det er jo egentlig forberedelse, og det er jo her, hvor man får en kæmpe mulighed for at sidde med sine årsplaner og få lavet det her skelet, få booket de forløb, der er. Og virkelig, og jeg er jo så kommet i mål med dem, inden jeg gik på sommerferie nu, så det jeg skal nu her i den her uge, det er, at jeg skal ligesom tjekke op på, om alt spiller, laminere alt og få kigget de sidste ting igennem. Så hver måned, der går jeg så ind og kigger på de forskellige forløb. Er der noget, jeg lige skal kopiere? Er der noget, jeg skal have booket? Er der noget, jeg skal følge op på? Og det gør jo, at min daglige forberedelse bliver minimeret, fordi jeg tager de her blokke. Jeg tager nogle store blokke i sommerferien og de andre ferieperioder, og så tager jeg jo også de her små, det kan være en formiddag i weekenden, hvor jeg virkelig samler det og optimerer min forberedelse. Ja, så du får noget mere overskud i hverdagen. Ja. Sådan lige til slut, har du et godt råd til lærere, der lytter med her, i forhold til forberedelse? Hvis de nu bare skal tage én ting med at gøre nu for at lette dem selv, er der så specifikt én ting, de kan? Ja, altså jeg vil ønske, at jeg må sige 3 ting, men hvis det kun er 1 ting, så er det jo bare det her med virkelig at få integreret bevægelse og få optimeret den her pause, den aktive pause i undervisningen. Der er ingen børn, der kan sidde 90 minutter og lære 90 minutter. De er stukket af og ud af vinduet med tankerne, der flyver. Men det her med virkelig at få forberedt sin undervisning, få struktureret den helt ned i detaljer, så man kan optimere læringen. Det tror jeg virkelig vil være mit råd. Og så virkelig også huske at fokusere på mistrivsel, som der er desværre meget af. Altså, hvordan kan vi selv justere rammerne og undervisningen, så vi får alle med, så alle har lyst til at komme glade til undervisningen og gå endnu gladere derfra. Og nu er jeg jo blandt andet også optaget af det her med fremtidens skole. Så hvis vi nu skulle prøve at kigge ud i fremtiden, og her må du få 3 ønsker opfyldt. Hvad tænker du så? Hvis alt er muligt, 3 ønsker for fremtidens skole, hvad kunne du så godt tænke dig at enten forandre eller få mere af? Ja, jeg kunne godt tænke mig at forandre hele den her forberedelseskultur. For lige nu er den bare lidt diffus. Der er ikke rigtig nogen regler og rammer for, hvordan vi gør det. Det er ikke noget, man lærer inde på seminaret. Det er heller ikke rigtig noget, der er så meget overskud til, når man er for eksempel nyansat og kommer ud på skoler. Så handler det meget om fagligheden. Men jeg tror virkelig på, hvis vi virkelig arbejder med relationen eleverne imellem og eleverne og lærerne og kollegerne. Hvis vi arbejder med alle de her relationer, så tror jeg på, at man sammen kan løfte fagligheden. Så lige nu synes jeg, der er meget fokus på faglighed, men jeg kunne godt tænke mig at tage den en anden vej, at vi havde endnu mere fokus på, hvordan løfter vi relationerne og trivsel ude i skolerne. Og så kunne jeg godt tænke mig, at vi målte lidt mere på, hvordan børn egentlig går og har det, end alle de her karakterræs. Men det er jo en helt anden snak, en helt anden podcast. Ja. Så hvis I lige skal samle op, så er de 3, det var noget med... Ja, det første, det er jo forberedt. Det er fokus på forberedelsen. Ja.
Og så det andet, det var det her med bevægelsen, som jeg jo virkelig brænder meget for, med at få integreret det. Og det kræver jo noget fra skoleledelsen, og der bliver lavet nogle små indsatsområder. For som du selv sagde, hvis man er ny i det her, så har man brug for lidt løft, og man har brug for et lille skub. Og der er rigtig mange gode, erfarne lærere, der kan rigtig meget, men som simpelthen ligger langt tilbage. Ja. Så man kan bruge hinanden og få hjulpet hinanden med at få snakket sammen om de her aktive pauser. Ja. Og så det sidste, det er det her med mistrivsel. Det er virkelig i mål med det sammen, og vi har en kæmpe opgave foran os. Og der bliver vi nødt til at sætte ind med, at det skal være sjovt at gå i skole. Ja. Børnene skal komme derover af lyst, og det er der mange børn, der desværre ikke lige gør lige nu. Men de skal have nogle små succeser, og de skal lykkes med noget, og de skal have en masse deltagelsesmuligheder. Ja. Og det er jo her, læringen finder sted. Ja. Og så er vi jo så også lidt tilbage til min kæphest, ikke? Der er noget med, at lærere også skal trives, for at man kan skabe det her. Så super. Tak skal du have. Og nu fik du jo kun lov til at give et godt råd, og det synes jeg er meget, meget vigtigt. Men hvis nu man gerne vil have nogle flere gode råd, så har du jo en Facebook-gruppe, hvor du gavmildt deler ud. Ja. Og den hedder Undervisning i Undervisning, og lige nu er vi 1.500 medlemmer derinde, hvor jeg dagligt poster nogle tips og tricks, spørger om nogle spørgsmål eller deler nogle andre ting. Så der er I vel til at komme til at hoppe ind. Det er helt gratis. Det er helt gratis. Og lad os endelig gøre noget mere med at dele det, der virker. Så ja. Og ellers så har du også en hjemmeside? Ja, den har jeg også. Den hedder bare tanjagulager.dk. Godt. Jeg linker til begge dele i de show notes, der kommer hertil, som kommer til at ligge på YouTube blandt andet. Og senere også i en podcast-app, hvor det bliver henne. Det bliver de gængse. Så tak for nu. Tak fordi du vil være med og dele ud af din viden og erfaring. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Du har lyttet til Skolefuturisterne. Hvis du har indsigter om skolen, som du synes er spændende og vigtige, så send dem til os, og vi vil få dem med i et kommende afsnit.